Jeg skal vise, at når man differentierer en sum af to funktioner, så er det det samme som at differentiere hver funktion hver for sig. Og der vil jeg bruge tretrinsreglen, men det vil jeg bare gøre i et. Så vi differentierer f af x plus g af x. Så er det det samme som at sige limit, altså grænseværdien for h gående mod 0, for h gående mod 0, for f af x plus h plus g af x plus h minus f af x plus g af x, parenteser, divideret med vores h. Okay. Det jeg gør, er at det vil splitte f af x'erne, og så g af x'erne. Altså f af x plus h, og g af x, og g af x plus h. Så det er det samme som at sige, og så bruger jeg også grænseværdi regnereglerne. Så det er det samme som at sige limit for h gående mod 0, f af x plus h minus f af x divideret med h plus limit for h gående mod 0 for g af x plus h minus g af x divideret med h. Og som det ses her, så kan vi sige, at det er jo differentialkvotienten for f, for h gående mod 0, eller det er differentialkvotienten for f, og det er differentialkvotienten af g. Så det er det samme som at sige mærke x plus g mærke af x. Så har vi vist sumringen.